Jeg er fra Jylland af, fra Aarhus. Ja, så altså, det var et lidt stort skridt at skulle flytte herover, men altså, nu havde jeg ligesom prøvet at være ude før, så det tager man jo bare i stiv arm. Jeg havde sendt nogle ansøgninger både til Aarhus og Aalborg, men de blev ikke godkendt, fordi at skolen i England de fik ikke sendt mine resultater, som de skulle, og så stod jeg jo lige pludselig og ikke havde nogle ansøgninger. Og så sagde min studievejleder fra mit gymnasium, at der var plads på Bornholm, og så prøvede jeg at sende en ansøgning derover, og så fik jeg optag 2 dage efter. Ja. En grund til, at jeg valgte at læse til sygeplejerske, var fordi, at det er noget, jeg altid har brændt for at ville. Dels fordi, at der er så mange muligheder i faget, altså både offentligt og også i det private erhvervsliv, som jeg nok er sådan lidt tilbøjelig til at se hen i senere hen. Blandt andet også fordi, at jeg godt kan lide det akutte arbejde, hvor at man skal tænke hurtigt og reagere hurtigt, og ansvaret også, som man har. For nogle måneder siden der havde jeg en nattevagt, som udviklede sig ret drastisk. Jeg havde tidligere haft nogle ret kedelige nattevagter, hvor der ikke sker så meget, hvor man bare sidder og holder øje med, at skærmen er fin med hjerteovervågning og sådan noget. Men vi havde en patient, som fik det rigtig dårligt, havde store problemer med sin respiration. Vi valgte så at tage en akupunktur på patienten, som viste en saturation på 62, og normalt skal den ligge på mellem 95 og 100%. Så vi tilkaldte en læge, som så tilkaldte anæstesien, som kom op og intuberede patienten på stuen, som vi fik lov til at se. Og derefter så blev patienten kørt på intensivafdelingen, hvor patienten blev lagt i respirator. Og det var sådan, det er ikke det, man normalt oplever på en medicinsk afdeling. Det er det altså ikke. Men jeg tror, det der gjorde, at den ligesom har fæstnet sig i mig, det er, at lige pludselig kan det bare vende. Altså fra at det hele har været totalt glidende, og der ikke har været noget, så lige pludselig så sker der bare nogle ændringer. Og det er også en af grundene til, at jeg valgte at læse det, fordi at menneskekroppen er så forunderlig. Altså, det er så svært at forudse nogle ting, altså selvom vi gør vores bedste med forebyggende arbejde og sådan noget, så kan det lige pludselig bare vende. Og så må man jo simpelthen bare reagere rigtig hurtigt. Og, ja. Jeg fandt ret hurtigt ud af, at det nok er mere i det akutte arbejde, altså en akut modtagelse, at jeg vil arbejde i frem for en medicinsk afdeling, fordi jeg godt kan lide, at der sker noget hele tiden, og at der ligesom er noget run på. Også altså til at selvom at det går langsomt, så skal man alligevel hele tiden være lidt op på dupperne og være sådan lidt fremme i skoene, for altså ellers så lige pludselig så vælter det hele, og så skal man altså bare være klar til at kunne rykke ud. Jeg synes sygeplejerskeuddannelsen er rigtig god. Det er klart, du er ret sikker på, at du får arbejde bagefter, altså, men altså også hvis du har en ansvarsfølelse, som du gerne vil have udlevet, og der er også rigtig gode muligheder for at komme i lederstillinger og komme ud i verden og arbejde med nogle kriseramte områder. Altså, du kan komme ud i primærsektoren, du kan arbejde med gamle mennesker, du kan arbejde med børn og unge, du kan arbejde med kronisk syge, du kan arbejde med palliativ arbejde med døende mennesker. Altså, der er et væld af muligheder. Altså, hvis du ikke er helt sikker på, hvad det egentlig er, du vil, så tror jeg, den er ret god, fordi at den åbner op for så mange muligheder, som andre uddannelser ikke ligefrem gør.